Hej alle sammen og velkommen til instruktionsvideoen. Sådan udfylder jeg min webprofil. På et tidspunkt så vil I blive bedt om at udfylde en såkaldt webprofil. I vil modtage et link, som I selvfølgelig klikker på eller indskriver i jeres browser. Og så vil I komme til en side, der nogenlunde ser således ud. Her bliver I så bedt om at udfylde en masse felter, det vil sige nogle informationer, så det Universitet har styr på sine undervisere, og i første omgang så ser det nogenlunde sådan ud. Jeg har lige udfyldt felterne her for at spare lidt tid i videoen. Og man vil også blive bedt om at krydse af, hvilke besøg man godt kunne tænke sig at deltage i. Nu er der så ikke nogen felter at krydse af i, fordi at det er nogle forældede besøg det her. Scroller vi lidt længere ned på siden, så kommer der noget nyt og vigtigt. Her bliver man bedt om at udfylde informationerne for ens undervisningsemne. Man udfylder titel og et abstract og en beskrivelse af undervisningsformen. Det er nogle vigtige rubrikker at udfylde, fordi det er det, som gymnasiet kommer til at se i undervisningskataloget, når vi sender det ud til dem, så de kan vælge, hvilke undervisere de gerne vil have ud på dagen. Det næste vigtige punkt, det er upload af lektieark og upload af det, vi kalder print til dagen. Som der står her, så kan man først uploade en fil, når man trykker fortsæt, og bagefter trykker ret i oplysninger. Så det gør vi. Jeg trykker fortsæt, og kommer ud til følgende side. Jeg trykker nu ret i opløsninger, og scroller længere ned på siden, og kan nu se, at det er muligt at uploade en fil. Så jeg trykker upload ny fil, trykker selvfølgelig gennemse her, og får nu mulighed for at uploade min fil. Jeg har forberedt mig hjemmefra, så jeg har gjort filen klar. Og som I kan se, så har jeg gemt den som pdf, det er meget vigtigt. Og jeg har skrevet lektieark, underscroll, mit navn, julemanden, underscroll, mit undervisningsemne, gaveleg. Så det klikker jeg på. Og trykker upload. Sådan. Så kan jeg scrolle ned på siden og tjekke, at mit lektieark er blevet uploadet. Hvis man på et eller andet tidspunkt gerne vil uploade et lektieark, fordi der er kommet ændringer i det, så er det meget vigtigt, at man først sletter sit gamle lektieark, inden man uploader det nye, så vi ikke er i tvivl om, hvilket lektieark vi skal sende ud til gymnasierne. Har man brug for print til dagen, så er der en rubrik til det her. Jeg klikker på samme måde igen, trykker gennemse, og har også gemt mit print til dagen som pdf. Jeg har skrevet print til dagen, underscrollet mit navn, underscrollet mit undervisningsemne. Jeg trykker åben, og her må man så meget gerne skrive, hvad man har brug for. Det kan være, at jeg skal bruge 30 styk i farver, således. Jeg uploader mit print til dagen ark, og kan se, at det er uploadet, og min beskrivelse af filen er kommet med. Herefter trykker jeg gem mine ændringer, og jeg kan så se, at jeg gerne skulle have modtaget en bekræftelsesmail på min indtastede mail, og det er meget vigtigt at gemme den mail, eller skrive det link ned, som man får i den mail, fordi det er adgangen til at komme tilbage til ens webprofil og rette i de oplysninger, man har tastet ind. Det kan være, at man skal uploade et nyt lektieark eller andet. Jeg håber, I har fået noget ud af videoen, og ellers er der ikke andet at sige end tak for nu.